Hej, mit navn er Hans Farby. Jeg er medejer af Webstream. Vi er en virksomhed, der blev dannet i år 2000. Og på det tidspunkt, der mente vi, at verden var klar til streaming-video. Det viste sig så, at det var den ikke. Så derfor måtte vi producere en masse andet web-produktmæssigt, indtil ligesom at streaming-video blev klar til markedet. Det blev det så for vores vedkommende i år 2006, hvor vi fik danske spil som kunder. Vi laver i dag Lotto, Dan-Toto, Eurojackpot osv. for danske spil. Udover dem så har vi så Ritzaus Bureau og en masse lokal tv-stationer, som vi laver streaming-video for. Det vi gør, det er, at vi laver to slags streaming, kan man sige. Den ene slags, det er livestreaming, altså hvor vi går ud til konferencer osv. Laver streamsene og sender dem direkte til kundens hjemmeside, eller til deres Facebook-side, eller hvad det kunne være. Den anden slags streaming, vi laver, det er on-demand-filer, hvor vi lægger kundens materiale op i en web-tv-station, som de så kan nyde godt af at kigge på, både for kunder og dem selv senere hen. Tak.